rigtig, rigtig fin fisk her. Og jeg vil egentlig gerne lige vise, hvordan jeg renser min fisk. Er det fiskefluen? Men det ved jeg ikke. Det var de samme, som du fangede med. Hold nu kæft, Morten. Du skal bare være min brede fisk. Gør det nu, altså. Så sæt nu mange derovre. Hej, og velkommen til den her video. I den her video, der er vi taget op i Trolle. Og det har været en super skøn tur, som sædvanlig. Og videoen her, den slutter, eller starter, hvor vi faktisk slutter, fordi at vi er faktisk færdige med vores fiskeri. Så I kan jo lige se med her, hvordan turen egentlig gik. Endnu en gang velkommen til den her video. Turen til Trollemølle i år har været noget helt specielt, synes jeg. Og en efterårstur, jeg altid glæder mig til hver eneste år. Men det er jo ikke kun fiskeriet, der trækker i en. Det er selvfølgelig også gensynsglæden, kammeratskabet, hyggen og det gode mad. Vi skal have surfen tøft. Det er godt. Ja. Og vi prøver at bikse en romsovs. En romsovs? Det ved jeg ikke, om man kan, men det finder vi ud af senere. Hvor mange dage skal vi da bruge på for en lille? Ja, det her det er så første aften heroppe i Trolle. Og det er god mad, god hygge og en god gang skide tobak i godt mad. Skal der? Se, der er en dag på tallerkenen. Ja. Og Preman er så glad for, at han har spist i det allerede. Ja, nu må vi se. Jeg har lige fundet den her. Den har jeg ikke set før, faktisk. Så jo nok, selvom den var i min æske. Så den her tror jeg faktisk på. Godmorgen, Anders. Godmorgen. Er du friske? Altid. Altid. Det er meget sejt. Godmorgen. Hej. Vi er klar. Kigger du på Recepts vidunderkur? Hvis du drikker 15 aloe vera drinks, så får du ikke ondt i maven eller tømmermænd dagen efter. Hvilket han med al tydelighed beviser lige nu. Hvordan er det, Recept? Det ser sgu godt ud. Det er rigtig godt. Efterårsvejret heroppe i år, det var faktisk rigtig mildt. Og vandet, det var rigtig klart, og jeg kunne gå og spotte fiskene. Jeg havde taget en blå slim lady på for dagen inden, og den har jeg faktisk haft noget rigtig godt fiskeri på her på det sidste, og den skulle selvfølgelig have chancen for morgenstunden. Jeg ved sgu ikke, at vi gider faktisk. Så. Jeg ved det godt. Ej, der går også en derude. Og den venter også. Oh. Nå, der er 1 minut i 8. Det koster. Den tager godt ned og går ned og holder pause nu, jo. Der er satme mange fisk derude, Sepp. Ej, den slap. Det var heldigt, hva'? Så skal du ikke holde pause. Fiskene, de var rigtig i stødet her fra morgenen af, og det gik ikke lang tid før Kurt også havde et hook-up. Og så er det selvfølgelig super fedt, at man kan se fisken, og det bare siger haps. Morgens første fisk. Faktisk rigtig, rigtig fin blank. Og den flue, jeg fangede på, det er faktisk den her blå flue. Jeg havde faktisk et par efterfælde lige i starten, men det første miste jeg. De der 4 fisk, det kan altså gå ret stærkt. Ja. Du må bare holde nogle gode lange pauser. Kan man ikke købe ekstra fisk? Der vil selvfølgelig altid være nogen, der er mere heldige end andre. Men man kan selvfølgelig altid give et lille tip til bedre fiskeri. Det var fandme godt lille der på den. Prøv lige at forklare, hvad der sker, Jon. Min lille fiskegue Morten, han kom ind og gav mig en hjemmelavet flue, som gjorde, at vi lavede et farveskift på nogle fisk, som vi har fisket på før. De var tydeligvis blevet ret trætte af min flue, så det var på tide at skifte. Så viste det sig lige præcis. Første kast, var det ikke det? Første kast. 4 indtræk. Skal den altså bare blive på? Jamen, den bliver på, det kan jeg mærke. Der er god fejl, den her. Den her, du havde hug på den her. Der er 2 fisk på den der lille grimme lyserøde dims, og så fik vi noget bevægelse på med
En blå, noget der minder om nobler, ikke? En blå, det er sådan en undervurderet farve, synes jeg, men man ser ikke ret mange, der fisker. Nej, nej. Det er faktisk god stil, det der, Morten. Det er, jeg er lidt imponeret. Jeg skal kigge i din flue, tror jeg. Den kan jeg sgu godt anbefale. En Fiske Ninja Special, tror jeg, vi kan kalde det. Det er sgu da en, det er en helt okay start på Trolde Møller. Ja. Hva? Fordi det her, ikke? Det er adgangsbilletten til en lille glas rom og en øl. Efter Jon han havde fanget den her fisk, så gik han over for at låne den blå flue til Jesper. Og der gik ikke ret mange kast, så havde Jesper altså også fået fisk op på den her blå flue. Ej! Der var rigtig mange fisk i søerne. Det handlede lige om at få dem til at blive siddende på. Men med lidt varieret indtræk og lidt fart på fluen, så kom de ofte og smadrede på. Ja. Jon! Jon! Blå! Ja! Jamen jeg havde faktisk, inden jeg fik den her på, der havde jeg faktisk lidt et hug. Er det rigtigt? Ja, jeg havde så. Det er sindssygt det her, mand, altså. Det er fandme en god lue. Tak. Er det en ny sang til morgen? Ja. Ej, det er bare en lille knalding. Ligesom mig. Det er nogle rigtig fin troldefisk. Ja, yeah. Ikke store, men de er der. Ja. Så er alle sammen fanget. Ja. Det er kraftedeme godt der. Ja, det er godt. Det er fandme vigtigt. Det er, det er virkelig godt, at alle har fået en nu. Og vi var lige ved, Jon han var lige ved over med den blå flue til dig. Ja, ja. Det var lige fra. Jeg skal bare lige over og provokere det. Det vil jeg ikke finde mig i. Men hvad er du så på nu? Jeg er på to. Alle sammen gav den gas herop af formiddagen, og det var mega fedt, at alle sammen de fangede fisk. Fiskene heroppe, de er ikke voldsomt store i år, men, men de fanger fisk, og det er mega fedt. Det går næsten for godt i år, det, men det er fedt, at alle sammen de går og fanger fisk. Nu kan jeg se Jon, han står deroppe med Flix igen. Hvad så Jon? Du. Er det sådan, at den blå? Det er ikke blå. Det er en ting med en tandpasta fugl på fisken i en jæk. Og det værste er, ikke? Ja. Skal ned og drikke øl med mig nu? Nej, jeg skal ikke ned og drikke øl med dig. Nej, måske det, men det skal du. Det er jo, nu skal jeg jo fange min tredje fisk. Nej, du skal da ikke drikke øl med mig. Hvad er det? Er det også din tredje, den her? Nej, det er min anden. Er det din anden? Ja, det er lige meget. Vi skal drikke smule. Nej, den er god, den der. Ja, den er fin. Ja. Nå, den er faktisk meget fint. Ja. Ej, det, jeg tror, det er en søst, den der. For helvede, mand. Du er simpelthen min yndlings nu, det kan jeg godt sige. Men jeg insisterer på, at vi skal ned og drikke øl. Det, eller rum, du selv vælge. Ej, jeg gider mig selv en udfordring nu. Prøv at se. En lille skumpet lidt her. What? Jo, jo. Hold kæft, den er også lugt, den der. Ja, den har taget mig helt godt. Jeg så den faktisk, den. Fedt, mand. Det var en helt anden. Jeg ved det, jeg stod og fiskede langt ude. Nu kan jeg ikke engang se, hvordan den. Sådan der. Au, for sygt. Fik jeg dig der? Ja, det gjorde du. Nå, undskyld. Det er fint. Ja, jeg stod fisket langt ude, ja. Og så bøjede de af, jeg kunne se bølgerne, så tænkte jeg, ja, whatever, man, det kommer næste gang. Så kom der sådan en lille knalling på øjnene, wak, jeg tog den, og så den der. Er det ikke lige, altså? Nej, det så lige ud. Det er en pæn fisk, den der. Ja, den er fint. Og det er en fisk, ja. Og der er pissegod fejl, og det er din flue, så Morten, vel, tak fordi du giver mig verdens første fisketur lige pænt. Jeg vil da tænke, at jeg skal blære din flue. Det virker bare, det her. Altså, det er en pisse nem flue at binde, den der, Jon. Jamen, det kan godt være, men jeg skal... Du kan gå ind på en YouTube-kanal, så kan du faktisk se, hvordan jeg binder den. Jeg der er faktisk... Bare, der er faktisk binder den. Kan vi ikke bare lave en date næste, Trolde Møller? Jo, det kan... Jeg har lavet den med Kurt nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad YouTube er. Men gider du ikke forklare, at nu har Morten jo hjulpet med at være fiskeguide og ligesom lagt flue til alting? Så det er hans fisk? Nej, men han skal ligesom drikke en øl. Jeg har drukket en øl. Jeg har drukket to i dag. Ja, han har drukket og rom.
Ja, det ved jeg godt, men du kan, det stopper jo ikke her. Så længe jeg har succes, så skal du drikke. Sådan er det bare. Ja, så vil jeg have min frue tilbage. Vi mangler ulle. Vi skal have nogle underbær. Ja, vi mangler totalt underbær. Jo, jeg har faktisk en udstående her. Nå, så må jeg se, om jeg kan fange en på en skumbandit. Du har ikke nogen øl? Ikke lige nu. Nu skal jeg lige have... Jamen, så har jeg fået en øl nu. Det gælder ikke. Nej, lad mig tage min flue. Det her med at tire fisken, det er ret sjovt. Men jeg tænkte, at jeg behøver sikkert at filme min kode op med det samme. Det kunne være fedt lige at få slået forbandet over den flue her. Fang på den her gulderunde. Ny pære? Nej. Men nu hvor fiskene de var sådan i stødet, så havde jeg jo masser af tid til at få nogle fluer af, som jeg ikke havde fisket med så meget. Nej, det var på guleroden. Og så kan jeg selvfølgelig få en bedre fornemmelse af, hvordan de går i vandet, hvordan jeg skal fiske dem, og hvordan de kroger, når fisken den hugger. Ej! Ej igen! For helvede os! Ej, lortekast! Kom så! Ja. Altså, fisken taler sin eget sprog. Så tillykke med det. Nej. Tak godt. Hvad fik du så? En helt anden flue end blå. En sådan brunlig. Men jeg har jo stået og kastet ud sen, jeg kan jo se, at de kommer farende efter fluen. Okay. Det er fedt, mega fedt at se. Ja. Jeg har også bøffet et par stykker derude. En brun, siger du? Ja. Den har jeg ikke. Mærkeligt. Men, men den her, den fanger jo også fisk. Ja, det gør den, men det var sådan en starten af dagen. Så synes jeg over på noget brun, siger min fisk. Ja. Hvad har vi af brun fisk nu til? Jeg klipper den her af, fordi jeg ikke tror på den her. Ja, fordi jeg ikke fisker en blå, det er fordi, så ved jeg bare, at jeg fanger den for hurtigt. Nej, det er smart, man. Drik din øl. Det er lige præcis, hvad du skal. Ah, den er fint blank, den er. Nå, men det er bare ikke sjovt, det her, Morten, fordi du er nødt til at drikke op. Jeg har lagt mærke til, at du er sådan der, hvor du afviger mest. Det er faktisk i øldrikningen. Det gør ikke bare ikke. Ah, den sidder også yderlig. Sådan der? Ja, den sidder lige under læben. Nogle tre fisk. Havde lige et par enkelte hug. Skiftede jeg flue. For at prøve noget andet. Og så... Ja, så kom den her. Mega fedt. Og nu vil Jon gerne have, at jeg snart drikker en øl, tror jeg. De prøver på at drikke mig hegnet. Men det kommer ikke til at ske. Nu er det snart middag. Og fiskeriet heroppe, det har faktisk været ganske givende. Vi må fange 4 fisk om dagen. Og der er nogen, de har fanget allerede deres 4 fisk. Jeg mangler godt nok en, og jeg holdt mig lidt tilbage, fordi så der var lidt fisk at fange over middag. Men udover fiskeriet, så er der selvfølgelig også hyggen og det gode mad, og en rigtig god middagspause. Så står vi her igen, Anders. Så står vi her igen. Det er ikke dårligt. Nej. Smak det godt. Ja. Det var rigtig godt, det smakte lidt godt. Så har vi lige fået noget at spise, og ja, runde 2 på første dagen, den er sgu i gang. De fleste, der er 3, der har fået fyldt deres kort allerede.
så og jeg mangler en enkelt. Nu havde fiskene jo selvfølgelig fået lidt fred og ro, og det betød selvfølgelig, at der gik ikke ret lang tid før, at jeg måtte indstille mit fiskeri. Og den kiggede med det samme, den der. Ej! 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 Der går en god en derude. Kom så, kom så, kom så. Oj. Nej, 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 nej. Det er bare en fin fisk, den her. Ja, Morten er ved at fange. Så jeg skal i fjernsynet. Så sidder vi heroppe i Trolle. Er du også noget 4? Ja, jeg er 4. Hvordan, den her kvote er pissefed, mand. Jeg skal bare have den hvert år. Skal jeg prøve at finde en ny klue, du skal fiske med? Hvad har du? Jeg tror, du skal have noget rigtig langsomt dalende på. Langsomt dalende? Ja, langsomt. Jeg ved godt, du fisker med sinktip. Men der kører med sådan en pelsting. Den gør næsten ikke være mere langsom end det her. Inden så skal det være vild, eller så skal det være... Den er jo simpelthen til ledet. Jeg synes, det er røvfedt, at I bare skal stå og kigge. Jeg elsker det. Det er den bedste fisketur indtil videre. Ja. Ever. Det er faktisk også ret sjovt. Hey, nu går jeg. Nej, det var ikke fair. Jeg troede faktisk, at du var noget 4 eller noget. Så? Er den der? Ja. Så er den der fisk. Jeg tror, den der. Og så bare begynde. Det tror jeg på. Altså, jo. Nej, jeg kører kun 2. Du kan se den hvide flue derude, men jo, er der ikke en bagved? Jeg ikke set. Nej, der er der ikke. Jo, der var sgu der. Hold nu kæft, Morten. Du skal bare være min vrede fiskeguide nu. Nej, som bagved. Det er absurd, altså. Okay, Morten, du er... Er du købt stadigvæk? Ja. Hvad fanden er det, du laver? Det ved jeg ikke. Det er kraftigt fedt, det her. Jeg elsker at fiske guide på. Du skal ned og have noget mere rom, skal du? Ja, jeg tænker, at vi skal have mere rom. Der er slet ikke nok rom indenfor. For kæft, det er fedt det her, Morten. Du skal bare være min fiskegejf nu af. Sweet. Hvordan fiskegejf? Ja. Det giver ikke nogen mening, det her, mand. Nej, ikke den her. Jeg har lige fisket med hvid. Det er fordi den der, jeg tror den daler bare på en anden måde. Nu ved jeg ikke, nu har jeg ikke set den der du. Nej, men det var sådan relativt lang her hovedet. Der er ikke nogen der våde af den der. Den har vi lige kørt med. Why? Det er jo ikke den store forskel. Jo, den her den har jo geni, altså hvad det hedder. Den har jo lidt farve på sig. Den er jo anderledes. Ja, jeg kan da godt se den. Og den er tung, og den er belastet den her. Skal det virkelig være så fint? Det skal det. Det skal det jo meget. Mange af os indstillede vores fiskeri noget tidligere, end hvad vi plejer, da vi egentlig havde noget rigtig godt fiskeri. Hvor der var nogle fiskere herfra? Absolut. Så var det selvfølgelig rigtig godt, at vi kunne gå ned i hytten og slappe af. Ja. Senere der fik vi jo selvfølgelig noget rigtig godt at spise. Der er 4 rygstykker. Det er de øvre og nedre rygstykker. Kan du fortælle, Preben, hvad har du taget med? Godt dyr, selvfølgelig. Filet og mørmer. Filet og mørmer. Skudt på egen jagt. 4 kilo? Ja. Ja, 400 gram til hver, ikke? Og så tilbehør. Det er sindssygt, mand, det er. Det er mandemad. Vi er ikke på tur for at tage over. Nej.
Skal vi ikke tage skål? For den gang skyld. Hva? Skal vi have en rom? Nej, ingen rom. Hey, skål, Morten. Skål. Nej, ingen rom. Nej, jeg er ikke glad. Så skål. Jo. Skal vi ikke skåle for alle dem, der har fået de fisk i dag? Morten, der er ikke skål. Det her, det er så vores sovesæng. Og Rasmus, han har lagt sig ind. Han er gået kold. Fiskene, de har ikke... De har været lidt større i dag. I går ikke noget. Nej, en lille smule. Ja. Lidt skade. Men vi er alle sammen holdt fisk. Det er da i hvert fald succeskriteriet. Vi ses i morgen en gang til noget fiskeri igen. Det gør vi. Det gør vi. Kan du lige fortælle, hvad der skete i går? Jo. Det kan jeg godt. Hvis du kigger på den der rumflaske der, så Morten han er gået. Det er savl fra Morten, der tager en lille smule ind i munden og spytter det ud igen. Det er det, han burde have drukket. Det har han ikke gjort. Lige der en fiskepik. Og hvad skete der så? Du tvang med dig til at drikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Det er ikke bare, men skal vi lige se, hvilken fugle du bænder dig til? Det her, det er en stor hemmelighed. En stor hemmelighed. Ja. Den har ikke en gummibæn. Nej. Det er bare en almindelig... Hvad sker der for, at der er ingen gummibæn på? Ja, jeg ved det sgu heller ikke, Morten. En gang imellem, hun varierer det lidt. Har du flere? Eller har du givet dem til Nikolaj? Ja, Nikolaj har fået alt sammen. Jeg tror, han fik, så godt der var 100 stykker, der stod her sidst der. Nikolaj, du har bare Frank på de fluer, når Frank han har givet de sidste til dig. Ja. Det fangede vi også på i går, jo. Fire stykker? Ja. Nå, så endte det. Nu skal vi lige lidt gas, fordi jeg tror faktisk, det godt kan gå hen og blive lidt svært i dag. Og ja, nu har vi haft rigtig godt fiskeri i går. Hold nu kæft, mand. Nu står Frank allerede med fisk. Det er meget farme at give en gas og se om... Man kan lukke de her fisk til at hook. Alle de andre fanger fisk rundt til mig lige nu for morgenen. Jeg har ikke mærket noget. Der gik faktisk noget tid, før jeg fangede min første fisk. Men der og på lidt forskellige steder i søerne, på lidt forskellige fluer, så tænkte jeg, så skulle det nok gå. Ej, det var så en meget lille sommerflue. Ikke ret stor. Ja, tak. Så kom morgens første fiskehus. De andre, de er langt foran mig allerede. De giver den gas. Det er mega fedt. Men det er fedt, at når man får den første, så kan man slappe lidt mere i kroppen. Nå, her på første dagen, det er selvfølgelig lidt sværere i dag, end det var i går. Men det, jeg egentlig gerne vil snakke om, det er lidt det her med det her fluekast, faktisk. Og som I kunne se, så Frank, han har et helt specielt fluekast. Og jeg synes faktisk, det er mega fedt at se på. Princippet med fluekastet, det er, at man selvfølgelig accelererer til et stop, hver eneste gang man tager et fremkast og et bagkast. Og lige for at vise sådan forskellige eksempler, så kan vi lige tage Rasmus her. Fordi han har jo også sit helt eget fluekast forhold til Frank, han har. Og så længe man kan de der principper, så skal man nok få lagt den her flue ud. Som I også kan se, så sådan noget som indstrip. Frank han, som I kan se, han lavede sådan små bitte indstrip. Rasmus han laver sådan, som I kan se, sådan små bitte pauser imellem hans. Og de her indstrip, altså det er noget, man skal prøve sig lidt frem i, Rasmus. Hvad de egentlig gerne vil have. Ja. Og lige for at tage det i tredje eksempel, så Mads han har også et helt eget fluekast til
til Frank, som der står derovre, og Rasmus. Og det er jo det, der egentlig gør fluefisket så fedt, det er, at det er jo ikke det samme, man egentlig gør, når man egentlig står og enten og stripper ind eller kaster. Alle tre eksempler, så kan jeg næsten fornemme, når vi står og kaster, at albuen hernede, den er faktisk i samme niveau, når man kaster. Som sagt, bare at man egentlig accelererer til et stop i sit bagkast, accelererer til et stop i sit fremkast. Sådan skal man ikke gøre. Nå, videre til fiskeriet. Det er ikke nemt at se på videoen her, men da fluen den lander, så kommer der altså en fisk i fuld smadder ud af det blå for at tage flue. Og når man står i situationen, så er det selvfølgelig et mega fedt take at se. Kom i fuld smadder. Ej, den kæmper faktisk godt. Så fik man lige dagens anden fisk her. Og den tog altså lige sådan en lille sommerflue her. Jeg har ligesom gået og registreret, at man skal nok downscale fluen en lille smule, men super fedt, som sagt, at man kan se, at fisken kommer i fuld smadder og smadrer på fluen. Så ja, nu går jeg ned og renser den her, og så prøver vi igen. Men super fedt, at det faktisk stadigvæk kan lade sig gøre. Når vi ligesom lige har været op og fanget fisk, når vi er heroppe, så har vi sådan en lille ting, at vi egentlig går ned og renser den. Og jeg vil egentlig gerne lige vise, hvordan jeg renser min fisk. Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert, men jeg synes bare, at den måde, jeg renser min fisk på, det virker for mig. Og det kunne være, at der var nogen derude, der måske kunne... Jeg synes også, det var smart. Det jeg gør, når jeg renser min fisk, det er, at jeg selvfølgelig skærer hernede for gattet af. Og hele vejen op hertil. Så ved jeg, at nogen der bare skærer hernede. Men jeg kan godt lide at bruge en saks. Så jeg klipper faktisk op her. Og fra den anden side af her. Og så klipper jeg her ved under munden her. Det vil sige, at jeg faktisk bare tager ved her ved gællerne og trækker til. Og så har jeg alle indvoldene ud. Så det jeg egentlig så gør, og som de fleste gør, det er selvfølgelig, at man skærer udlinjen her ved ryggen. Tager en ske og tager alt blodet ud. Og så renser vi den selvfølgelig. Eller skyller den. Det er faktisk den måde, som jeg renser min fisk på. Og det har jeg gjort i en del år, og det virker for mig. Jeg ved godt, der er andre, der renser den på lidt andre måder, men det var egentlig også bare lige for at vise jer, hvordan jeg egentlig jeg renser min fisk. På den her tur, der har jeg faktisk købt sådan nogle posetubes. Det er et langt rør. Og det man egentlig gør, det er, at man egentlig lukker den af med strips i den ene ende, som man kan se her. Og putter sin fisk ned i, og lukker til med strips i den anden ende. Det skulle prøves, og det fungerer faktisk rigtig, rigtig fint. Jeg går tilbage til spottet her, fordi jeg har set rigtig mange fisk, der har deres rundtur her. Og da min flue nu lander, så kan jeg se, at der er en lille ring derude. Og jeg har sådan en mavefornemmelse af, at den her fisk den går hen og tager min flue. Så jeg laver et lille stop og holder øje med min line, og da jeg så ser, at linen begynder at trække ud af, så sætter jeg selvfølgelig en krog. Jeg kunne se, den kom svømmende. Jeg kunne se ringen fra den. Og så lod jeg bare ind i fluen bage. Det er sådan en lille lækker skumbandit, der daler meget langsomt. Hvad ved du derhenne? Fisk. Men der skal altså noget, der dropper rigtig, rigtig langsomt.
Det synes jeg i hvert fald. Det har i hvert fald virket på de sidste par fisker, jeg nu har fanget. Så ja, det er lidt svært, men vi kæmper, og vi forsøger. Så har vi lige været ned til frokost sidste dag. Nu skal vi give den gas. Nå, Anders. Har du rystet på hovedet? Jeg tror på det. Man skal tro på det. Tror du ikke på det, Preben, også? Selvfølgelig. Her på slutningen af dagen, der går fiskeriet selvfølgelig hen og bliver noget sværere. Og da jeg var i bagud, så havde jeg noget rigtig godt fiskeri på en sort mulleflue, så den kom selvfølgelig på. Jeg kunne bare lige se skyggen. Og fedt, man lige skifter flue, og så siger det bare. Det var så mit uddrag fra vores Trollemølletur 2022. I de her rigtig flotte efterårsfarver. Og med de her rigtig fede fyre. Og den her tur ville jeg simpelthen ikke bytte med noget. Det var en super fed tur. Ellers så vil jeg slutte af med at sige tak, fordi I nu så med. Og indtil næste gang, så knækker Brik derude.